Velkommen til den her video. I dag så er vi sammen med gutterne. Part 2. Og i dag så laver vi sådan en challenge. Spiller, kan du lige vise det? Jo, net challenge, hvor man kun må ramme nettet, så kommer de længere og længere ud. Og hvis man ikke rammer nettet, før den går ind, hvis man nu gør sådan her, så er man ude. Ja. Nå, lad os hoppe frem til video. Skal vi ikke sige den nu? Okay! Og anden, det er Lukas. Han viser. Hey! Kunne man se det? Viser jeg? Du holder lige. Giv Felixen efter. Ej, jeg tror faktisk godt, jeg kunne vise det her. Det må du ikke. Du må ikke holde tænden op. Du skal, ja, sådan der skal. Kan du ikke det på? Nå, videre. En eller anden skal lige holde for William. Så er det magt. Den ram. Er rampen lort? Kan vi ikke se det? Her? Ja, der var Luxor. Bare lige. Så er det Felix. Det her. Godt. Ja. Så der er ingen, der tager over. Felix. Jeg laver et eller andet sindssygt. Den er ramt. Sipse, mangler du ikke? Okay, det er færdigt. Det er ligesom straffespark, det her. Okay. Nej, den skal man score på. Farlex, Halfdan, Holgan. Hvad er den her, der kan man sige mål? Er jeg den eneste, der føler, at jeg misser? Ja, det var en anden. Du misser. Max, du misser! Du misser! Hvis man misser, så får man vand på sig. Hvad synes du om det? Hvad synes du om det? Jamen, det er egentlig fint. Det går ikke. Men vi spiller egentlig bare op til den her. Og hvis det så er nogen døde, så spiller vi. Tore! Nej, jeg filmer det! Så får jeg så en ny, eller? Så mis med William. Så du glemte jeg lige at filme, så han får en straf. Hvad, William, kom lige. William, hvad synes du om det vil være pinligt? Du sagde, at det ville være pinligt, hvis man missede. Hvad siger du lige nu? Er det pinligt? Ja. Det er i hvert fald vådt. Ja. Nu er det mig her. Okay, prøv lige at lade være med at filme mig, jeg tager den ned. Jeg skruer ind af. Fælder en strand. Film William. Den rammer jorden. Nej, Men vi skulle være ramme nettet. Det er det. Ja. Var det ikke bare over linjen? Jo, det synes Jo, det er det. Ja, jeg videre, Willy. Det var bare over linjen. Jamen, det skal jo ramme nettet. Nej. Det er over linjen. Dør. Hvordan føles det, Luke? Lukas, kig lige. Hvordan føles det? Dejligt. Okay, hvis vi lige hurtigt stopper her. Ja, vi har lige tjekket, og Felix han er ude.
Men hvis mig og Max vi misser, så får vi alle sammen den. Undtaget William. Nej, men så starter sgu igen. Nå ja, så er det om. Men nu kan Max lige få lov til at følge mig. Er du klar? Ja. Jeg er Princess. Okay! Det er bare det der på film, fordi det der gør det ikke i virkeligheden. Luke, hvad siger du til, du er ude? Det er sgu også kæmpe. Hvad siger du? Okay. Jeg har fået vand. Tænker man news. Jeg kan mærke, Max kommer over det. Han Det er så ærgerligt. Okay! Hvorfor mobber de så godt? Pas Simon! Pas Simon! Den er ikke tæt på. Max, Tror du scorer, Max? Nej. Jeg ved godt, han misser. Nej! Men ingen af mig og Max skal have vand, så. Vi glemte at filme, fordi han fik vand, men han er nok den, der har fået mest vand. Hvad for? Ja, kom. Nå, William, han vil åbenbart gerne have igen. Så han får hele muligheden, han var. Åbn bukserne op for helvede. Bukserne op. Bukserne op. Vildt, det er dejligt, den er bukserne. Hallo, Max. Hvordan har du det med at tabe? Tape? Det er mig og Max, der har vundet. Look, jeg skyder. Hvis det er skal lige filme til hans YouTube, så der går populær. Men så misser han. Prøv lige at kigge. Ja, vi glemmer sådan set at sige tak fordi I så med. Men ellers så vil jeg bare sige ses.